Hej, velkommen til. Kasper fra ProTruck her. Her kommer lige en kort video til dig, der er ude og lede efter nye elpalløfter, elhund som de hedder. Vi kommer til at gå igennem de fem vigtigste ting, som man skal tage højde for, når man er ude at investere i sådan en ny maskine. For det første, skal man bruge en light duty eller en heavy duty maskine? Hvor hårdt skal den belastes, og hvor meget skal den køre? Det vil have rigtig meget indflydelse på, hvor meget du skal reparere og servicere maskinen, og generelt, hvor lang holdbarhed den har, hvor lang levetid den får. Så tag en snak med din truckekspert om, hvor lang tid den her maskine skal køre per dag, per år osv. Nummer to ting, man skal kigge på, når man investerer i en elpalleløfter, er, om man skal bruge en gå-palleløfter eller en med ståplade. Forskellen er, at du kan køre meget hurtigere med en ståplade-palleløfter, og du kan vælge den her sikkerhedsplatform på, men det giver dig også mindre fleksibilitet, hvor en gå-palleløfter naturligvis vil klare sig bedre bag på en bil eller på meget trængt plads. Med en gå-palleløfter kan du så kun køre 6 km i timen mod de op til 30 km i timen med en med ståplade. Så gør med dig selv, hvor lang afstand du skal køre, og om det skaber ekstra værdi for dig, at du kan transportere med dobbelt hastighed over lange strækninger. Den tredje ting, vi skal kigge på, er batteriet. Fordi batteriet definerer maskinens køretid og hvordan man kan bruge maskinen igennem arbejdsdagen. Der er to teknologier, blysyre og lithium-ion. Blysyre er til dem, der skal have en længere køretid og kan oplade på én gang, når de kommer hjem efter en arbejdsdag eller ligesom arbejdsdagen er over. Så man lader batteriet op til 100%, 90% og aflader ned til de her 15-20%. Så får du en køretid på 5-6 timer i en maskine, som den vi ser her bagved. Den anden mulighed er et lithiumbatteri, hvor du har mulighed for at shutlade. Du har mulighed for at sætte den til bag på en lastbil, eller i løbet af arbejdsdagen, i middagspausen osv. Så kørselsbehov og det antal timer, maskinen skal køre, er generelt noget, som er vigtigt at tage op i forhold til batterivalg. Man skal også tage med, at lithium-ion er den dyre mulighed. Den fjerde ting, som er fornuftigt at kigge på, når man vælger en ny elpalleløfter, er hjulene. Der er sådan set tre ting, man skal kigge på, om det er single, tandem og hvilket materiale, man vælger. Single hjul er rigtig fornuftig i forhold til, hvis man tager paller fra siden og gerne vil have god fleksibilitet. Man slipper simpelthen for at ødelægge flere paller. Tandem hjul giver dog god mening, hvis man vil minimere slitagen, sprede den ud over flere hjul og skabe lidt ekstra kørestabilitet, når man kører med de her ståpladestabler, som kan køre højere hastigheder. Men tager du paller fra siden, så giver det altså mening at have single hjul. Den tredje ting er materiale, og der synes jeg, man skal indgå i en dialog med sin truckekspert, fordi det er meget afhængigt af, om du kører inden og ude, og hvilket materiale og underlag, du kører på. Den femte ting, man skal kigge på, når man investerer i nye elpalleløfter, er førerergonomi og f.eks. styrestang modsat scooterhåndtag. Har man en højere person, der skal køre maskinen, så er det måske godt med en styrestang kontra et scooterhåndtag, hvis man har en person, der er lidt lavere, der kører på maskinen hver dag. Derudover kan man så kigge på ekstraudstyr, såsom en A4-skriveplade, som man kan have sin pakkeliste med, eller kopholder og det her ekstraudstyr, som giver rigtig meget værdi for pengene, når man kører på maskinen mange timer hver dag. Jeg håber, du bliver klogere. Du kan hoppe ind på protruck.dk eller ringe til vores nummer, så skal vi nok hjælpe med at finde den helt rigtige elpalleløfter til dig.